Så, det er så den danske version af introduktionen til 30 Minute Freaks. Det jeg sagde på den engelske version var mest, at altså Kobe han vil lave en film, som han allerede har gjort, men jeg tror ikke han laver det på dansk også, men det finder vi bare ud af, sådan det var. 30 Minute Freaks er et comedy-program i den stil med mig. Jeg spiller Catches, der er en delfin mand, og jeg spiller også Børge Slemmer, og så spiller jeg forskellige mennesker og sådan noget. Og Jakob Sakobi også, han spiller så Sakobi, og han spiller kun Sakobi som hovedrolle, og så spiller han en hel masse forskellige slags roller. Vi begynder på at arbejde hårdt på den første episode om 3 uger, og så vil vi gøre så meget vi kan for at få sat den, og vi arbejder non-stop i en hel weekend der. Vi har allerede lavet som sådan det meste af det, og jeg tror også at Kobe er i gang med at lave en trailer til 30 Minute Freaks. Den trailer er et interview, som vi har lavet med Hitler, som der er meget sjovt, så det håber jeg, vi kunne lide. Jeg vil lægge en lille kort opdatering hver gang om ugen, når jeg er hjemme. En gang om søndag og lørdag. Og hvis jeg ikke gør det, så er det nok så Kobe, der gør det. Og det er stort set det. Vi glæder os til at vise jer det, vi har lavet. Og vi glæder os til at høre, hvad I synes om det. Så hygge.